Hej og hjertelig velkommen, som du har valgt at købe af mig, hvor jeg skal fortælle om perspektivskift fra det gamle til det nye børnesyn. Jeg hedder Mariam Nordholten Jai. Jeg er uddannet cand.merc.psych for CBS, og så er jeg uddannet Human Design Reader for Human Design Akademiet. Og derudover er jeg familierådgiver for Blackbird Institute, hvor jeg også lige nu læser til familie- og psykoterapeut. Jeg er så heldig at være mor til 2 børn, en dreng på 10 og en pige på 5 år. Og derudover så har jeg også ageret som sådan en bonusmor. Så jeg kender virkelig også til de problematikker, som er ind i den sammenbragte familie, og hvad det vil sige at være en ekstra voksen i den konstellation. For mig er denne her bevægelse fra det gamle til det nye noget, som optager mig sindssygt meget. Og hvis du har fulgt mig længe, så ved du, at det virkelig er noget, jeg brænder for. Jeg skal prøve at give et nuanceret billede af, hvad det gamle og det nye og bevægelsen fra det gamle til det nye, og give en idé om, så hvorfor overhovedet beskæftige sig med det her, når man har familie. Og jeg glæder mig til at folde det ud, og jeg håber, at det vil inspirere, og jeg håber, at du vil møde dig selv med kærlige og milde øjne. Fordi for at vi overhovedet kan arbejde med den her bevægelse, så bliver vi nødt til at lægge skyld og skam uden for døren. Fordi det er ikke det handler om. Det handler om at få lys på, at skabe bevidsthed om, at der er noget, som vi har med. Noget, som er vores afgås, noget, der gør noget helt automatisk. Og på en eller anden måde skal vi have ryddet op og gjort os bevidst om, hvad er det, vi vil i det her forældreskab, som vi står i nu. Så jeg vil virkelig invitere dig til at sætte skyld og skam uden for døren, fordi det hører hjemme her. Jeg ser rigtig meget i min praksis forældre, som kommer ind og som ønsker inderligt at gøre noget andet, men som har læst for eksempel Fie Hørbys Drop-opdragelsen, eller har beskæftiget sig med Jesper Juhl, eller som ved lidt om tilknytning, men som ikke formår at omsætte det til praksis. Og vi er virkelig, som jeg ser det, en forældregeneration, der bare kan mærke, at det, der er blevet gjort imod os, det var bare overhovedet ikke rart. Det, som der ikke var rart, kan også være en lille smule diffus at gøre op med. Så det er virkelig min intention at sprede budskabet om, hvordan man sådan får fingrene i bolledejen. Altså hvordan man begynder at implementere det her nye børnesyn, så det til sidst ikke er noget, man tænker over, men bare agerer ud fra. Det starter selvfølgelig alt sammen med, at vi skal have en bevidsthed om, så hvad er det egentlig, jeg gør i det her forældreskab? Hvad gør det ved mig? Hvad gør det ved børnene? For at vi kan ændre det, som vi ikke bryder os om. Det er virkelig det her syn, som vi er blevet mødt i som børn. Det har skabt helt vildt mange ar på sjælen. Og det gør, at vi i stedet for at være autentiske væsener, jamen så bliver vi på en eller anden måde mennesker, som har lært nogle bestemte spilleregler, former at indgå i relationer på, som er hæmmende for vores selvudfoldelse. Og i stedet for at være sit autentiske jeg, så kan man kan for eksempel beskrive det som, at man har en maske på, man spiller en rolle, man gør noget for at få noget, frem for bare at dukke op som sig selv. Det gør virkelig, at mange, som jeg er i kontakt med, lever liv, som har kørt i mange år, og pludselig så giver det ikke mening mere.
Og tit er det, når børnene de får en vis alder, konflikterne bliver mange, der er rigtig lidt tid til sig selv, det er svært at få alle ender og kanter til at gå op. Og det her med sådan at få kigget på sit liv og være sådan, jeg er udbrændt, eller det er for meget. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre noget om. For ligesom at kunne leve et liv, som virkelig er et liv i lethed, i glæde og i flow, som ikke føles tungt og hårdt. Og det er virkelig her, hvor man gennem arbejde med mig blandt andet, man kan jo arbejde med rigtig mange forskellige, kan få øje på og skrue på, så hvordan kan jeg være mig? Og det jeg så ser rigtig meget, det er det her med, at når vi er blevet mødt i det gamle børnesyn af vores omsorgspersoner, af vores skolelærer, af de voksne, som var omkring os i vores barndom og i vores ungdom, jamen så er vi simpelthen gået fra os selv for at passe ind. Vi er simpelthen, og det er det, der er med børn, de vil hellere opgive kærligheden til sig selv, end miste kærligheden for eksempel til deres forældre, eller ikke at høre til. Og derfor vil man lige pludselig stå og være sådan, så hvem er jeg egentlig? Hvad kan jeg egentlig lide? Og have en hel masse, måske sådan en beskrivelse som sådan moralske kompasser, som egentlig er styrende og udslagsgivende for ens liv, frem for en indre styring, altså jeg mærker, jeg føler, jeg sanser, at det her næste skridt er det rigtige for mig. Og det er virkelig her, hvor at man kan arbejde terapeutisk og finde ind til kernen af sig selv, og på den måde virkelig dukke op som sig selv, og virkelig dukke op i sit partnerskab som sig selv, og virkelig dukke op i sit forældreskab som sig selv. Og på en måde det ved at være sig selv og være tydelig, og have en indre styring, og selvfølgelig stadigvæk have en forståelse af, at vi skal alle sammen være her, og det er et samarbejde, og relationen går ikke kun én vej, så jeg skal have. Men det her med, sådan, når vi kan sætte vores personlige grænser, frem for at det bliver nogle moralske grænser, for at kunne passe ind i et samfund, jamen så er min oplevelse virkelig, at så bliver det meget nemmere at være en børnefamilie. Det vi ved om mennesker, det er virkelig, at den måde, som vi er forældre på, er nedarvet i generationer. Det vil sige, det der er blevet gjort ved os, det der er blevet gjort ved vores forældre og deres forældre, og derudad, dernedad, tilbageblikket, er også den måde, som vi går i relation med vores børn og opdrager vores børn på. Så det vil sige, på en måde, når man står der med den der lille nye i armene, jamen så er der en hel skabelon for allerede, hvordan går jeg i relation med det her barn, og hvordan opdrager jeg det her barn. Og alt efter, hvordan man er blevet mødt selv, så vil kvaliteten være derefter. Og det er her, at det virkelig er frugtbart at have gjort op med, og jeg ved, der er mange forældre, der ligesom tænker tilbage på deres egen barndom, at det der min mor gjorde, og det der min far gjorde, det var ikke rart, nu vil jeg gøre noget andet. Og det som jeg tit ser, der sker, det er, at pendulet på en måde svinger helt ud til den anden side. At det som man virkelig ikke vil gøre, det får bare den anden side af mønten, og i sidste ende ender det med det samme resultat. Så det er det her med virkelig at være vågen og være bevidst om, sådan, så hvordan vil jeg omkode mig selv og den måde, jeg er blevet mødt på, for at kunne møde mine børn på en ny måde, så de har endnu bedre forudsætninger for at skabe liv, som er nærende for dem, og hvor de kan være deres autentiske jeg,
og de kan indgå i sunde og nærende relationer. Så er det virkelig en stor opgave, som denne her forældregeneration, som vi er lige nu, står overfor. Vi prøver at gøre op med et fundament, altså et børnesyn, en tilgang til mennesker, som vi er dyppet og fedtet og badet ind i, og vi længes efter at kunne gøre noget nyt. Men her bliver det virkelig vigtigt at forstå, at det fundament, vi står på, det er det, vi skal ned og pille ved, det er det, vi skal kigge på. Og det er virkelig udfordrende at kigge på og ændre på, men jeg garanterer dig, at det er det hele værd. Så for mig er det virkelig, jeg ser sådan på en måde 2 øer, hvor den ene ø er det gamle børnesyn, og den anden ø er det nye børnesyn. Og fra øerne, der går der en bro over, og jeg kalder det regnbuebroen, som sådan også er regnbuebro eller transformationsbroen. Og den måde, som denne her forældregeneration bevæger sig på, det er frem og tilbage på den her bro, fordi at vi har fundamentet i det gamle børnesyn, og vi ønsker så inderligt at krydse den her bro og bare være hele tiden i det nye børnesyn. Men fordi at vi har et fundament i det gamle, og når vi bliver trigget og udfordret og kommer på spanden, så kan det her arvegods virkelig komme bullerne. Og det er på en måde det, som vi virkelig skal observere os selv i, for at kunne stoppe og ændre. Og her skal man jo selvfølgelig have nogle forskellige praksis til, jamen hvordan gør man så det? Og en af de måder at gøre det på, det er virkelig ved at have en selvkærlig praksis. Og jeg tænker, at de fleste af jer kender det her udtryk med, at man skal have iltmasken på først, inden at man giver sine børn iltmasken på. Så man skal redde sig selv først. Man kan ikke hælde op hos andre, hvis ens egen kop ligesom er tom. Så den her sådan selvkærlige praksis er jo, at jeg kan give et eksempel. Så da jeg selv startede ud, så var det her med sådan, jeg gjorde mig sådan umage med at møde mine børn i det nye børnesyn. Og hver gang jeg oplevede, at jeg fejlede, så var jeg simpelthen så hurtig til at kritisere mig selv. Så jeg mødte mig selv i det gamle børnesyn, men jeg prøvede at møde mine børn i det nye. Og det er jo det her med, at vi skal få øje på sådan, så vi skal også møde os selv i det nye børnesyn. Der skal også være rum og plads til os, sådan så at vi møder os selv selvkærligt. Eller det, som du skal høre om nu, det er også virkelig en invitation til at tage dig selv alvorligt, tage din familie alvorligt, og tage ansvar herfra. Og jeg nævnte det her med, lad os lige lade skyld og skam blive uden for døren. Fordi vi kan ikke bruge det til noget. Vi kan ikke bruge til noget, at vi ikke vidste bedre. Men nu ved vi mere, og nu kan vi tage ansvar, og nu kan vi ændre på det samspil, den måde at gå til børn på, som ikke har været hensigtsmæssigt. Så det er virkelig det her med sådan, wow, du har lige nu en gylden mulighed for at tage ansvar og korrigere og skabe endnu bedre betingelser for dig og din familie. Jeg ser det virkelig som det her med, at når vi healer os selv og får kigget på alt det, der er blevet gjort ved os som børn og som unge, kan vi virkelig være med til at skabe en helt ny generation af børn og unge og voksne på et tidspunkt, som er hele mennesker, som er mennesker, der ikke er yderstyret, som er autentiske mennesker, som kan finde ud af at udtrykke sig, som kan finde ud af selvafgrænsning, som kan finde ud af at række ud imod det, som de gerne vil have, som kan finde ud af at indgå i sociale sammenspil, uden at gøre de andre forkerte, bare fordi man for eksempel er uenig. Det er virkelig et stort step up i menneskets evolution, som den her forældregeneration på en måde bliver bedt om at gøre.
Så det er både, som jeg ser det, er det både en gave til dig selv, til dine børn, til din familie, til dine formødre og forfædre. Men det er virkelig også en gave til menneskeligheden. Det her med at sende børn ud i verden, som ved, hvad deres rettigheder er. Som ved, hvad deres grænser er. Som ved, at når de bliver kede af det eller vrede, at de ikke er forkerte. At de har ret til at have det, som de har det. Fordi vi mennesker er virkelig født til at indgå i sociale sammenhænge. Altså vi er simpelthen, vi hører sammen, vi er connected, og det der sker, når man er meget yderstyret, det er, at der er jo ikke rigtig nogen hjemme, fordi individet der er så optaget af sådan, så skal jeg gå til højre eller til venstre, hvad synes gruppen, og det bliver rigtig ensomt at være derinde. Og når vi deler os med nogen, som møder os, så er det jo virkelig det her med, så min sorg bliver lige pludselig halv sorg, men min glæde bliver også dobbelt glæde. Så det er virkelig at kunne give sine børn og verden det med, at sorg kan blive halv sorg, og glæde kan blive dobbelt glæde. Og de næste generationer får lov at udfolde alle deres gaver og talenter, og ikke bare skal passe ind og skal være optaget af, hvad synes gruppen, men virkelig balancen mellem sig selv sammen med andre. Så hvad er det gamle børnesyn overhovedet? Altså, og hvorfor skal vi vide noget om det? Og det skal vi vide noget om, fordi at det er højst sandsynligt den måde, som du største del af din barndom og din ungdom, og måske endda i dit voksenliv, bliver mødt af andre mennesker. Og derfor skal vi vide noget om det, fordi at denne her måde at blive behandlet på og gå i relation på, er skadende for vores udvikling af vores autentiske selv. Og som jeg sagde tidligere, så er det her med, så børn de vil hellere elske sig selv mindre, end ikke at blive elsket af deres forældre. Så det gamle børnesyn er et syn, som er nedarvet gennem generationer. Og det bygger simpelthen på kultur og religion og traume, samfundsforståelse, alt efter hvordan samfundet nu engang har udviklet sig. Og det har virkelig været det her med, at man så barnet som værende ikke ligeværdig. Altså det blev født til, at forældrene havde pligt til at forme det og socialisere det. Altså det var virkelig forældrenes pligt at forme det til at kunne indgå i sociale sammenhænge og indgå i samfundet. Så man har ikke været optaget af, hvad der skete inde i barnet, men mere hvordan barnet ligesom præsterede og var i verden. Det gamle børnesyn har jo også været præget af en magtstruktur, hvor at den voksne havde alt magt, og at den voksne også havde retten til at slå for barnets egen skyld. Og fordi at man var så enige om, at det var sådan, man opdragede børn, så har det været en ensartet måde at gå i relation med børn på. Og det var den måde, børn ligesom blev mødt alle steder fra. Så forældre har ikke rigtig været i tvivl om deres rolle som forældre, som jeg oplever virkelig, at mange forældre lige her nu er i tvivl om, hvad er det rigtige at gøre. Fordi at man havde et helt samfund, der var enige om, at det her var den rigtige måde at gå til børn på. Relationen går ligesom en vej, den går fra den voksne til barnet, er et
syn, hvor at det er præget af kritik og bebrejdelse, og den voksne holder ligesom alle de her sådan monologer, hvor barnet er indlagt til at lytte. Man ønsker et lydigt barn, ikke? Man ønsker et barn, som skal ses, men som ikke skal høres, men som gør det får besked på. Og fordi at det er sådan, at vi mennesker jo er forældre på den måde, som vi selv er blevet mødt med, så er der rigtig mange ting, der sådan ufiltreret er vandret fra den ene generation til den næste generation. Og der er mange ting, der ligesom kan vandre i familiesystemer. Det kan være sådan noget som måden at gå til penge på. Det kan være traume, der vandrer ned igennem familien. Det kan være vores tilknytningsmønstre. Det kan også være sådan en mere alvorlig grad som misbrug og vold. Men det er også det her med sådan, så hvordan gives der kærlighed, og hvordan modtager den også. Altså det er en masse ting, som ikke bare opstår, men som virkelig vandrer i generationer. Det er jo et børnesyn, hvor man har mistillid. Man har virkelig mistillid til de her børn. Altså man er hele tiden skeptisk for sådan, du er ude på at manipulere mig, og nu skal jeg vise dig, hvad den rigtige måde er at være i verden på. Og tit er i det her børnesyn, så er det her med sådan, den voksne tager alt ære, når det går godt, og når det går dårligt, så får barnet ligesom skylden og ansvaret for, at samspillet er dårligt. Der har været rigtig meget opdragelse, som har været styret af moral. Det her moralske kompas, som jeg talte om før, altså skyld og skam, har også virkelig været styrende faktor. Og hvis man bare lige sådan tænker på religion, og at man underkaster sig. Man underkaster sig en Gud. Der er kun én Gud. Vi skal ikke sætte spørgsmålstegn ved, om Gud eksisterer. Og hvis ikke man er et ordentligt menneske på jorden og følger de og de regler, jamen så ender man i helvede. Som jo virkelig er sigende for det her børnesyn også. Barndom i sig selv har sådan, den der har ikke nogen værdi. Altså, det er noget, der skal overstås. Det er noget, hvor barnet skal tilpasses, sådan, så det kan komme ud og bidrage til samfundet. Og derfor bliver det rigtig vigtigt, at barnet bliver socialiseret rigtigt. Og man tror heller ikke på, at barnet er født kompetent. Altså det er bare det her helt tomme kar, som skal formes til at komme ud i livet. Så barnet ses som et objekt frem for et subjekt. Det er altså noget, som man bare kan gå til. Det har ikke selv nogen idé om, hvad der vil være godt for den. Det ved den voksne. Det er den voksne, der ved det. Så der har heller ikke været nogen respekt for barnets grænser, følelser. Og børn har virkelig oplevet at blive krænket. Krænket på deres integritet. Fordi de voksne ikke har været optaget af, hvad der optog barnet. Der er blevet brugt rigtig meget ris og ros og straf. Og igen tilbage til den her analogi ind i religion. Så det her med sådan at skulle underkaste sig hele tiden. Og man har virkelig troet på, at man lærte barnet at respektere de voksne. Og det som barnet i sidste ende har lært, det er, at når jeg bliver stor nok, så kan jeg gøre sådan her ved andre, sådan så andre respekterer mig. Og jeg kan give nogle eksempler på, sådan, så hvordan lyder det gamle børnesyn, for at du måske selv kan have en fornemmelse af, sådan, kender jeg det her børnesyn? Og det kunne for eksempel være sådan, stop med at tude. Stop, det gjorde ikke ondt på dig. Det gjorde jo ikke ondt. Ej, hvis du skal blive ved med at tude på den måde, så må du gå ind på dit værelse. Må du blive der. Må du komme ud, når du har fundet et andet fjes. Eller, hvis ikke du stopper lige nu, så kan jeg godt sige dig, så kommer julemanden ikke. Julemanden kommer ikke og
giver gaver til uartige børn. Eller at en forælder for eksempel kommer ind på et værelse, et børneværelse, er sådan, puha, hvor har lugter. Ej, hvor er det klamt. Sikke en svinesti. Altså, ved du da ikke, at det er sundhedsfarligt, når man ikke har ryddet op og gjort rent? Ej, hvor er det klamt. Tænk, at du vil være i sådan en svinesti. Som jo virkelig giver barnet en følelse af at være klam. I stedet for, at den voksne sagde meget tydeligt, at den voksne gerne vil have, at der blev ryddet op på det værelse, uden skyld og skam og udskamning. Og så bevæger vi os over til det nye børnesyn, hvor der jo er sket en masse forskning de sidste mange år, som har skubbet til og gjort, at vi har fået en anden bevidsthed om, hvad vil det sige at være barn, og hvad er en barndom. Og der er jo selvfølgelig forskellige nedslag på tidslinjen, som har været medvirkende til, at det her børnesyn er blevet rullet ud. Man kan sige, at der har været en forældregeneration, som virkelig lavede en modbevægelse mod det gamle børnesyn, som var sådan mere et demokratisk børnesyn, hvor man tænkte, at børn og barnet kunne argumentere for sig selv og sine behov. Og i det her sådan demokratiske perspektiv fandt man ud af, at det blev det rene kaos, når man troede, at man kunne diskutere sammen med sine børn og finde enighed, fordi det der er ved børn, det er, at de ved, hvad de har lyst til, men børn ved ikke, hvad de har brug for. Og så kom der al den her forskning på området, som blandt andet Mary Ainsworth, John Bowlby. Han lavede den her forskning om tilknytning, og hvad sker der, når man adskiller mor og barn? Hvad gør det så ved barnet? Hvad kan man observere? Og også forsøg med primaler, altså aber. Mary Ainsworth, hun udtænkte det her eksperiment, som handler om at kunne identificere, jamen, hvad går de forskellige tilknytningsmønstre så ud på? Det går ud på, at barnet og moren kommer ind i et forsøgslokale, og barnet og mor sidder derinde, og der er legetøj, og så skal mor gå ud, og så skal man se, hvad sker der så med barnet. Og der kommer også en fremmed ind, og hvad gør barnet så? Og mor kommer tilbage, hvad sker der så, når mor og barn bliver forenet igen? Kan man så ud fra det eksperiment, så kan man simpelthen bestemme, hvad er det for en tilknytning, som man har til sin primære omsorgsgiver. Og hvis I gerne vil vide mere om det forsøg, så hedder det den mærkelige situation, The Strange Situation. Og der kan man læse sindssygt meget mere om det. Så er der jo også det sådan, så hvis man kigger på det sådan fra vores lille andedam, så er det jo så i 60'erne, hvor at det faktisk bliver forbudt at slå børn i klasserummet. Og det er faktisk først i slutningen af 90'erne, at det bliver strafbart for forældre at slå deres børn. Så det er jo også virkelig sådan et skub ind i det her nye børnesyn, at man lige pludselig siger sådan, fysisk straf er faktisk skadeligt for børn. Det skal vi stoppe med. Det er ikke kun sådan op til den enkelte, det bliver simpelthen politisk reguleret. Så lige pludselig så ved vi en hel masse om, hvad børn har godt af, og hvad de har brug for at udvikle et selv, som er et selv, der er i integritet, som ikke er blevet krænket, og på den måde er der sider, der er blevet fraspaltet. Vi ved helt vildt meget om, hvad der skal til for, at man bliver et helt menneske. Det, der også sker inden i nyere tid inden for forskningsfeltet, det er, at
at de forskellige retninger bliver krydset, så psykologien og sociologien, neologien bliver ligesom et krydsfelt, hvor man forstår de forskellige ting, som man har fundet fra de forskellige discipliner, og kan sammensættes til at forklare, hvad skal der til for at danne hele mennesker. Så det er virkelig det her med, wow, nu har vi al den her viden, og hvordan Sørensen omsætter vi den så? Men nu ved vi virkelig, at børn er født kompetente. De er født til at indgå i sociale sammenspil. De er ikke tomme kar. De er simpelthen født kompetente og klar til at gå i relation. Og det er jo virkelig en vigtig og stor forskel fra det gamle børnesyn. Lige pludselig så bliver det jo virkelig det her med, at forældrenes fornemmeste opgave er at støtte barnet til at bevare sin integritet, kontakten til sig selv, og samtidig lære en masse forskellige sociale spilleregler. Og det, der er så smukt ved os mennesker, det er, at vi bliver alle sammen født med 2 forskellige drivkræfter i os. Vi har en drivkraft til at være os selv, og vi har en drivkraft til at være sammen i fællesskabet. Og den her sådan vekslen mellem selv og sammen, der skal der på en eller anden måde findes en balance ind i det, sådan så at integriteten ikke lider overlast, når vi går ind på arenaen, som hedder os selv sammen med andre. Og som jeg sagde før, så er det jo virkelig det her med, så børn, de vil langt hellere forlade dele af dem selv, eller elske dem selv mindre. På en måde, så kan man sige, at børn agerer som små narcissister, når der er noget som deres forældre, som de elsker deres forældre ubetinget. Så hvis der er noget, forældren siger, krænker dem på, så tænker de med det samme, vender det indad. Det må være mig, der er noget galt med, og jeg må stoppe med ditten, dutten, datten, for at jeg bliver ved med at være elsket. I det nye børnesyn, der er vi optaget af den ligeværdige relation. Den ligeværdige relation betyder ikke, at barnet, som man troede i det demokratiske syn, det betyder ikke, at barnet ved, hvad det har brug for. Det er altså stadigvæk forældren, som har magten. Magten er asymmetrisk. Men den voksne anerkender, at barnet er lige meget værd. Så vi er ligeværdige ind i relationen. Og det betyder, at den voksne gerne vil lytte til barnet. Og vil gerne anerkende barnets følelser i forskellige situationer. Og det kunne være det her med, at barnet gerne vil have is nummer 3. Og der ved forældren, at du skal ikke have is nummer 3, det er godt for dig, vi skal spise mad lige om lidt. Forældrene kan vide alt muligt om, at det er faktisk ikke det, barnet har brug for. Jeg hører dig, barn, at det er det, du har lyst til, og det skal du ikke have lige nu. Så forældrene har ansvaret for, hvad det er, barnet får og ikke får, og har ansvaret for at afgrænse og sige nej på en måde, der ikke krænker barnets integritet og barnets udfoldelse af at have lyst til alle mulige ting. For sådan er det jo med børn, de har lyst til alt muligt dejligt. Så den voksne har virkelig ansvaret også for at behandle barnet med respekt og med nysgerrighed. Og samtidig være en tydelig voksen, som er selvafgrænset og som kan sige noget om sig selv, frem for at pege fingre af barnet, når barnet har lyst til den ene eller den anden ting. Den voksne i det her børnesyn er tydelig og taler i et personligt sprog, og det vil lyde ala i går der kom min søn hjem fra skate, og det betød, at han havde fået tidlig aftensmad, men var så sulten igen. Og han var sådan, jeg er mega sulten, og jeg vil bare gerne have, at du køber en pizza til mig. Vil du købe en pizza til mig? Og så skal jeg lige trække vejret, fordi først og fremmest så kører det gamle børnesyn i mig.
meget, meget hurtigt afgustet, som siger sådan noget ala utaknemmelig barn. Her har jeg stået og lavet mad til dig inden, og så kommer du hjem og kræver, at du vil have pizza. Så lige hold mig selv i hånden for at trække vejret og kigge på ham og være sådan, det lyder også lækkert med pizza. Men jeg vil ikke købe pizza til dig nu. Og han blev selvfølgelig mega frustreret, for han havde lyst til pizza, og det var det eneste, han ville have. Og han var virkelig vred over, at jeg ikke ville købe pizza nu. Og det er jo virkelig sådan en, det havde du lyst til, og det ville jeg ikke. Og det er jo bare et lille eksempel på, at være ramt af arvegodset, som bare buller derudad, og som har en morale, og som med det samme har det sådan, den springer op. Men så vide, at der var du lige, og lad os lige prøve at møde barnet her, som har en lyst, og sætte en personlig og afgrænset grænse for sådan, så hvad vil jeg være med til, og hvad vil jeg ikke være med til. Så i det nye børnesyn, så bliver den her sådan autoritære opdragelsesmetode, den bliver udskiftet med den autentiske voksne. En voksen, som ved noget om sig selv, og som taler ud fra sig selv, og som går i kontakt med en nysgerrighed på barnet, men samtidig har ansvaret for, hvordan stemningen er i relationen, og hvordan relationen udspiller sig. I det nye børnesyn, der ses al adfærd også som en invitation til at forstå, at barnet prøver at kommunikere noget. Og man tror virkelig på det her med, at barnet vil altid prøve at samarbejde. Det ser bare ikke altid sådan ud for os voksne. Så adfærd er virkelig en måde at kommunikere til os voksne på. Fordi at børn jo ikke altid kan oversætte deres inderste, så bliver det os, der skal af mange omgange oversætte og hjælpe dem til at forstå det, der bevæger sig. Og det er jo fra de er helt spæde og helt små, at spædbarnet ligger der, og man er sådan, har du lyst til kontakt nu, og gerne vil gå i kontakt, og vi spejler, hvad er det, der sker, og vi oversætter, og vi trøster, og vi siger, du er våd, det er derfor, du græder, det er heller ikke rart. Og når de bliver større, så gætter vi på, vi laver hypoteser, som jeg kunne forestille mig, at du blev rigtig vred her. Er det rigtigt? Og så kan barnet afvise, eller det kan sige, ja, jeg blev vred, men det her med sådan at låne vores sprog til dem, og låne vores hypoteser og vores antagelser, måske er det noget af det her, der er på spil, så barnet virkelig kan afvise eller tage til sig og lære om sig selv og oversætte sig selv og kommunikere det ud i verden. Det er virkelig også det her med sådan at tage børns følelser alvorligt, som jo så også peger på, at vi jo også skal tage os selv alvorligt og vores følelser, fordi børn gør efter os. Altså fra 0 til 7 år, så er det jo virkelig sådan en, at de jagter den måde, som vi også er i livet på. Så vi skal også tage os selv og vores egne følelser alvorligt. Ligesom at vi skal tage deres følelser alvorligt. Og på en eller anden måde lære både at være sammen med os selv og vores egne følelser, men også lære at være sammen med deres følelser. Så det handler også om sådan det her med at være sammen med dem i deres følelser. Det kunne være tilbage til eksemplet, så barnet bliver virkelig, virkelig vredt og ked af det og frustreret over, at jeg må ikke få en is mere. Altså blive i kontakten og være kontaktbar og varm, og på en måde, desto højere arousal barnet oplever i sit nervesystem, at kunne bevare low arousal i sit nervesystem, og kunne låne barnet noget af den ro, og ikke fordi, at man skal, at de skal have isen, for det skal de ikke, når man har besluttet, at de skal ikke have flere is. Men det her med at være en voksen, som har et åbent og kærligt kropssprog, bløde øjne, rolig stemme. Man bliver ikke udskammet for
at have en frustration over, at man ikke fik den her is, og barnet lærer det her med, så jeg fik en afvisning. Min mor holdt fast i det, men jeg blev ikke gjort forkert i det. Og så vil de lære ved en masse gentagelser, at på et tidspunkt vil de kunne lave det stykke arbejde selv, og lave en selvregulering af sig selv, når de oplever frustration. Men det kræver sindssygt mange gentagelser med bevidste og kærlige voksne, som kan holde rummet for dem, lige der, hvor de bliver vrede, kede af det, frustrerede. Den voksne stiller sig til rådighed for at låne barnet noget af den forståelse, som den voksne har om sig selv, ved at være i de forskellige følelser, som barnet bevæger sig i. Og på den måde, så lærer barnet på et tidspunkt, at det bliver en indre skabelon for, så hvordan er jeg sammen med mig selv. Så udover det her personlige sprog, som man i de nye børnesyn er optaget af at kommunikere om sig som den voksne, så handler det også om at være afgrænset. Og der siger Jesper Juhl virkelig sådan, her er jeg, som har en cirkel rundt om. Det her, det er mig, og det her er min cirkel, mine grænser. Og så spørger den voksne nysgerrigt ned til barnet, sådan, og hvem er du? Og barnet er igen et individ, et subjekt, der også har en grænse rundt om. Så hvordan kan vi være sammen, selvafgrænset, og forstå hinanden som to forskellige mennesker, der er en adskillelse imellem os, og vi har hver vores holdninger og meninger og behov. Så det er også det, der i det nye børnesyn gør sig gældende. Vi ved jo også fra den her forskning, som jeg startede med at nævne ind i det nye børnesyn, at de første leveår er fundamentale for den skabelon, den indre arbejdsmodel, som man danner som barn for at gå i relation. Og det er den her indre arbejdsmodel, som man ligesom tager udgangspunkt i helt automatisk, når man skal indgå i relationer. Og derfor så bliver det så vigtigt, kvaliteten af det samspil, som vi har med vores børn, fra de er de der 0-3 år. Der er virkelig nogle grundsten, der bliver dannet her. Og så kræver det jo op igennem barndommen, at de gode grundsten, de gode samspil bliver gentaget igen og igen og igen, indtil barnet lærer en selvregulering. Så jeg har haft voksne, der kunne være sammen med mig, når det blev svært, og jeg kom på spanden. Og nu har jeg så en indre arbejdsmodel til, hvordan er jeg sammen med mig selv, hvordan møder jeg andre ude i livet. Og så får jeg lige lyst til at knytte sådan en lille kommentar, sådan fortvivl ej, altså hvis du har læst om tilknytningssystemer, du har måske taget en test, og du er i en af de utrygge kategorier, så er det virkelig det her med, at ja, du har været i samspil, som har været præget af utryghed på den ene eller den anden måde, men de her tilknytningsmønstre er formbare på den måde, at man kan tillære sig at blive trygt tilknyttet. Og det kan man kun via at gå i relation med mennesker, som enten selv er trygt tilknyttet, gå i terapi og arbejde med sig selv og de mønstre, som man har med, sådan så man kan ændre på og lave nye strategier i livet for sig selv. Så det er ikke sådan, at løbet er kørt, hvis nu du sidder og tænker, jeg har gjort alt muligt, fra de var 0 til de var 3 år, og jeg kan se barn nu, og jeg har det sådan her, og det hele kan blive rigtig stort. Det er aldrig for sent, man kan altid gå i gang. En pointe, som der virkelig også gør sig gældende her i det nye børnesyn, det er, at det er forældrene, der har ansvaret for kvaliteten af relationen og samspillet med barnet. Og det betyder også, at når arvegodset kommer og løber af med os, og bare buller derudad, og det vil det gøre, når man er dyppet og har fundament i det gamle, så vil der komme episoder, hvor man bliver trigget så meget, at man kommer til at gå ud af sig selv og sige og gøre ting, som ikke er okay. Og der bliver det simpelthen så vigtigt, at ansvaret for relationen og for reparationen, den ligger hos den voksne. Så det vil sige, at den voksne skal lære nogle metoder og redskaber til at rydde op baglæns. Og det er ikke her, hvor vi skal love, at det kommer jeg aldrig til at gøre igen, eller vi skal ikke sige,
grunden til, at jeg gjorde, som jeg gjorde, det var fordi, at den voksne skal tage det fulde ansvar, fordi børn tåler godt, at der er misafstemninger, og at den voksne bliver sur, og man tåler godt, at ens forældre går ud af sig, men børn tåler ikke at have ansvaret for det. Der er det virkelig den voksne, der har ansvaret for at komme tilbage og sige, hey, jeg kunne forestille mig, at da jeg råbte rigtig højt af dig, lige før hvor jeg blev så vred, at det gjorde dig rigtig bange. Og det er jeg ked af. Det var ikke min mening at gøre dig så vred, eller ked af det, eller bange. Men det her med, at den voksne virkelig tager ansvaret for, at der gik samspillet skævt. For det tåler børn. Det kan de godt tåle, når vi voksne tager ansvaret. Men de tåler ikke at have ansvaret for, hvad der gik galt. Så det her er jo sådan en gennemgang af, hvad er det nye børnesyn, og hvad er det gamle børnesyn. Og så hopper vi jo så videre til, hvorfor overhovedet ændre den her tilgang, som vi har til børn. Og som jeg har været inde på tidligere, så handler det jo virkelig om, at vi ved nu fra forskning, at den måde, som vi har tænkt og ageret over for børn, har været skadeligt for deres integritet. Har været skadeligt for deres selvudfoldelse. Har været skadeligt for deres psyke. Og derfor synes jeg virkelig, at nu har vi al den her viden og bevidsthed omkring, hvordan vi på en ny måde kan møde børn. Og så gør det os på en eller anden måde som forældregeneration forpligtet til at ville noget andet og ville noget nyt. Og det er jo sådan med de fleste forældre, altså langt de fleste forældre. Vi elsker vores børn, og vi vil dem det allerbedste. Den måde, som vi går i relation med dem, eller de ting, vi siger, der har vi overbevisninger om, at selvfølgelig siger jeg eller gør det her for, at det skal komme dig, kære barn, til gode i livet. Vi skal ændre på tilgangen, fordi at vi ønsker som forældre, at vores børn har i endnu højere grad mulighed for at leve et liv, som er meningsfuldt liv for dem. Og ikke et liv, hvor de er tvunget til at indgå i samfundet på en eller anden opskrift. Men liv, hvor at deres indre medfødte gaver og talenter kan komme i spil. Fordi at vi som samfund ikke mere skal stå ved et samlebånd og kunne det samme. Vi skal kunne noget forskelligt. Vi skal have vores forskellige gaver og talenter i spil, sådan så at vi alle sammen kan leve liv, som er langt lettere og langt mere glædesfyldte og mere i sådan et flow, og ikke som i en knoklen. Det er i hvert fald det, jeg tror på. Og det er det, jeg håber, at du også har lyst til at arbejde med herfra. Det sidste punkt her i dag, som vi skal gennemgå, det er jo sådan, jeg har givet det overskriften. Hvordan kan man begynde at praktisere det nye børnesyn? Og det er der jo selvfølgelig alle mulige fine, gode opskrifter til. Og til at starte med, så vil jeg sige, at det kræver jo bevidsthed. Det kræver en bevidsthed og en lyst til at ændre på den tilgang, som man praktiserer nu. Og virkelig begynde at observere sig selv. Hvornår er det, jeg kommer på spanden? Hvorfor kommer jeg på spanden? En nem måde at gå i gang på, det er at finde ud af, hvad er det for nogle værdier, som jeg har, som jeg gerne vil give videre til mine børn. Så simpelthen sætte sig ned og lave en lille skriveøvelse med sig selv, og være sådan, okay, de 10 vigtigste ting, som jeg rigtig gerne vil give mit barn med videre i livet, og få skrevet dem ned. For det kan virkelig være et kompas ind i, ikke at falde i der, hvor at moralen tager over, hvor at man bør og man skal,
Men hele tiden vide sådan, men jeg har mit eget kompas for min egen familie, for hvad det er, jeg gerne vil. Og det næste, man kan gøre, det er virkelig at starte med at øve sig på det personlige sprog. Så det her med, når man skal sætte grænser, at i stedet for at tale om barnet, så tale om sig selv. Hvad vil jeg være med til? Og det kunne for eksempel, et eksempel kunne være, at barnet hopper i sofaen, og det vil man faktisk ikke have. Altså det er sådan, når du hopper i sofaen, det må man ikke, fordi at så går sofaen i stykker. Men i stedet for at sige sådan, jeg vil ikke have, at du hopper i sofaen. Du må rigtig gerne hoppe på den her madras på gulvet, eller vi kan spille et puslespil, men jeg vil ikke have, at du hopper i sofaen. Så begynde at sætte jeg og udtrykke sin inderside, øve sig i det små. Så den tredje ting, jeg får lyst til at sige, hvor man kan begynde at praktisere det nye børnesyn, det er det her med at begynde at lave hypoteser og oversætte barnet, at hjælpe barnet til at forstå, hvad er det, der sker på min inderside. Og hvis man er helt ny i følelser, så også gå på opdagelse i sig selv. Begynder at kunne identificere og differentiere i de følelser, som der opstår i løbet af en dag, og sætte ord på det, ikke over for barnet, det der sker i dig, men måske over for din partner. Så du virkelig kan støtte og hjælpe dig selv og barnet til mit følelsesliv, mit jeg, mit inderste, indre styring. Hvad har jeg lyst til? Hvad har jeg behov for? Fjerde, jeg får lyst til at sige, det er jo det her med sådan mega vigtigt også at få iltmasken på og huske selvomsorgen. Altså virkelig huske at tanke din egen kop op, for at kunne tanke de andres kopper op. Få iltmasken på, find ud af, hvad nærer dig, hvad gør dig glad. Sådan så, at der også er energi og overskud til at begynde at arbejde med noget nyt. Fordi at når vi som forældregeneration jo er dyppet i det gamle, så kræver det enormt meget af os at virkelig prøve at begynde at praktisere det nye. Så det er ikke nogen let ting, og man kan tage fat på rigtig mange forskellige måder. Og det her var bare nogle små fif til, hvad kan man gøre for at komme i gang med at praktisere det nye børnesyn. Jeg vil jo elske at have et forløb med dig, din familie. Og snart kommer jeg til at tilbyde et konkret forløb, hvor at det handler virkelig om det kærlige og bevidste forældreskab, hvor jeg kommer til i langt højere grad at holde dig i hånden igennem den her transformation. Så jeg håber, at du har lyst til at være med på den rejse. Og hvis ikke, så var det dejligt, at du var med på den her lille korte rejse, og du har smagt en lille smule på, hvorfor overhovedet begynde at begribe og ændre på den tilgang, som du måske ikke har til børn. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du har købt det her produkt, og jeg håber, at du vil blive ved med at følge mig på Instagram, og at du er blevet inspireret.